Så grisen sprang i vandet og mødte nogen sild. Det er virkelig fint. Det er fint. Det er rigtig godt. Sådan skal den være. Ja, sådan skal den være. Det er lige... Både Bjørk og Halfdan synes, at det var lige præcis sådan, at sangen skulle lyde. Men de manglede jo at indspille den i Halfdans fine mikrofon. Jeg har taget en hest og sat den herop. Bjørk synes, at det var et smart trick, at man skulle synge til hesten, i stedet for at synge til mikrofonen. Sådan der. Nu må vi have den ordentligt. Glade gris tog med toget til en ø langt væk. Den ville have nogle pletter, som købte sig noget blik. Så mødte den en drage, som spyttede med ild. Så hoppede den i vandet og mødte nogen sild. Det er rigtig godt. Halfdan synes, at Bjørk var så dygtig, så de gav hinanden 5 og fortsatte til andet vers. Så kom der en til drage og mødte den anden drage. Og så sagde de begge to, skal vi være kærester? Ej, hvor er det godt. Prøv at synge det vers igen. Så kom der en anden drage og mødte den drage. Så spurgte de begge to, skal vi ikke være kærester? Hvad skete der så? Så blev de kærester og fik 20-50 børn. Og så er den sang slut for denne dør. Ved du hvad? Det er fantastisk. Og så er denne historie slut for denne gang. Og så er denne historie slut for denne gang. Det er vildt godt. Ved du hvad? Der er noget med. Så kom der en anden drage. Og så mødte Bjørk synes,